Velkommen til denne video om hvordan jeg gør Microsoft Dynamics C5 2014 klar til brug. Formålet med denne video er at vise hvordan jeg kan oprette virksomhedsoplysninger, tjekke øvrig opsætning, oprette bankkonto, tjekke kontoplanen og herunder oprette nye omkostningskonti. Vi tager udgangspunkt i Microsoft Dynamics C5 2014's webklient, og opsætningen findes i den øverste menu. Første punkt er virksomhedsoplysninger. Virksomhedsoplysninger er de informationer, der kommer ud på eksterne dokumenter, og derfor skal de være 100% korrekte. Adresse, postnummer, telefon og CVR-nummer, og mail og web. Herunder kan vi lægge et billede ind. Det er det billede, der benyttes som logo på eksterne dokumenter. Vi kan også lægge en bankkonto ind. Den bankkonto er den, der vises på eksterne dokumenter. Hvis vi fakturerer til udenlandske kunder, så kan vi også lægge en SWIFT-kode ind og en IBAN-kode ind. Ellers er vi klar og lukker. Derefter går vi til næste opsætning, som er regnskabsopsætning. Her kan vi angive, hvilke perioder det er tilladt at bogføre fra og til. Vi kan angive det lokale adresseformat, fakturaafrundingspræcision og regnskabsvalutakode, som er den valutakode, som bliver skrevet ud på alle eksterne dokumenter, hvis der faktureres i blank valutakode. Hvis der ikke er noget, der skal ændres her, så lukker vi og går til den næste opsætning. I salgsopsætning kan jeg angive, om jeg vil bogføre med rabat. Jeg kan fortælle, hvilke kreditmeddelelser, der skal gives. I det her tilfælde er det begge meddelelser, det vil sige både når kreditmaksimum er overskredet, eller der er forfaldne beløb. Jeg kan også angive, om jeg ønsker beholdningsadvarsel på, hvis der ikke er varer på lager, om der skal fakturaafrunding, og så herover til højre kan jeg angive, om jeg ønsker logo på dokumenter. Hvis jeg fakturerer til det offentlige, kan jeg angive koden for OJO UBL, samt de stiger til, hvor fakturafiler og kreditnota-filer de skal lægges. Hvis der ikke er mere her, så lukker jeg. Derefter så går jeg til mine banker. Da jeg indtastede banken på virksomhedsoplysninger, så fik jeg en bankkonto. Den skal jeg gøre færdig. Det er så naboen. Samtidig skal jeg angive, hvilken bogføringsgruppe banken har, og det er samtidig sammenhængen over til finans. Det vil sige, hvis jeg ønsker, at finanskonto 6920 skal benyttes, når jeg bogfører på denne bank, så skal jeg vælge DKK. Det gør jeg her. Jeg skal også angive formatet for import af bankkontoudtog og formatet til import og eksport af betalinger. Jeg kan også gå ind og angive et SEPA eksportformat. SEPA er formatet for internationale betalinger inden for Europa. Og ellers så er jeg klar her og kan trykke luk. Går jeg over noget bogføring, så har jeg alle de menupunkter, som jeg har behov for at bogføre i finans. Jeg kan se kontoplanen, jeg har budgetter. Her har jeg finansklæder, hvor jeg kan lave selve bogføringen. Ønsker jeg at oprette en ny finanskonto, så kan jeg så bladre lidt nedad i kontoplanen. Og lad os sige, at vi ønsker at oprette en ny konto til aviser og blade, der skal hedde 3250. Vi ruller lige op, trykker ny, skriver 3250, aviser og blade. Den må vi hellere lægge på resultatopgørelsen.
Så kan vi gå ned og lægge en bogføringstype. Vi kan vælge en virksomhedsbogføringsgruppe, og vi kan vælge en produktbogføringsgruppe, som samtidig angiver, om der skal være moms eller ikke moms. Momsen kan vi se herover. Den står nu til fritaget. Vi lukker den. Så opdaterer vi lige siden med F5 og bladrer ned til vores konto igen. 32,50. Vi kan se, at den står ikke med samme indrykning som de øvrige. Det kan jeg lige rette op på ved at køre indryk kontoplan. Svarer vi ja til. Og nu står den, som de andre er klar til brug. Nu har vi så sat systemet op, og vi kunne så eventuelt lige gå ind og se, hvordan står de informationer så for eksempel på en bogført faktura. Vi går ind på en bogført faktura. Vi kan prøve at skrive udskriv og vise. Vi kan se, at vores virksomhedsoplysninger ligger her. Vi kan se, at vores bank ligger hernede. For at opsummere, vi var inde og oprette virksomhedsoplysninger. Vi tjekkede den øvrige opsætning. Vi oprettede bankkonti. Vi tjekkede kontoplanen og oprettede en ny omkostningskonto. Det eneste, som mangler, det er at oprette nye kunder og nye varer. Og der vil jeg henvise til den video, vi har lavet om at oprette nye kunder og varer fra skabeloner. Tak for nu.